Det er et fællesskab for enlige mænd her i Nørreby, hvor de kan komme og få et godt måltid mad med god gammeldags mad. Her i de varme sommermåneder, der har vi fået hamburgerryg med nogle nye danske kartofler og blomkålshoved. Vi har også fået en gang medisterpølse med en gang brun sovs. Det er sådan noget, man godt kan lide. Mænd har noget sammen, og mænd er alene. Fuldstændig på samme måde som kvinder, der er alene, har noget sammen. Så det giver ligesom sig selv, at det giver et frirum for mændene, ligesom kvinderne kan have et frirum. Så kvinder, no go. Jamen, det er enlige mænd her fra lokalområdet, som kommer ned i et fordomsfrit miljø, hvor vi prøver på at skabe rum for et godt samvær og gode oplevelser, gode samtaler. Så det er primært her fra lokalområdet og under de forudsætninger.